Nej, det brænder i gulvet. Fuck. Vi er tilbage. Det lyder som om, god baghjul og godt nytår. Tak for det. Nå chat, skal vi lave noget? For hvert sub, der kommer, så fyrer vi sådan en her af. Det var faktisk et sub gratis, det her. Siger bare. Hvert sub, så fyrer vi en af. Der tog så gratis. Den der okay, kan vi lige blive enige om noget? Den der lugt af fyrværkeri, er det en god en, eller er det en dårlig lugt? For 50 timer. Jeg har spurgt frem i tiden på min telefon. Spørg din mor eller far, om de ikke vil hjælpe dig med at lave mad til aften. En god bio, der kigger hjem. Ja. Det er god. God. Ja, okay. Det er lidt ligesom duften af benzin, ikke? Den er jo god nok, men når man har stået der en time, så er du bare massiv hovedpine ved at dø. Altså sådan... I can man high profil. Når det hvad kan man i Stockholm, som man ikke kan i Danmark? Lad mig høre. Jeg har allerede en date. Okay. Date nytårsaften. Easy clap. Det er spændende. Jeg spiser aftensmad hjemme, og så regner jeg med at tage ud til en kammerat, hvis jeg overgår det. Ja. Jeg snakkede godt med Emil faktisk. Vi har lavet en video i dag. Sammen med en anden YouTuber med 189.000 følgere, mig og Emil, hvor vi lavede en god omgang bøf banæs med nogle lækre hjemmelavede pomfritter. Kom ud den 8. januar. Så snakkede jeg lige med Emil om, hvad han skulle det aften. Det skulle også bare være hjemme, så vi kunne lave noget sammen, og så var sådan lidt. Næh. Lad os bare blive her. Til gengæld, chat,
Hej Alex, godt at se dig. Skal vi ikke bare lave nytår hjemme med mig? Så inviterer jeg bare alle jer hjem til mig. Og så laver vi bare god mad. God idé. Jeg kommer. Skal vi 1v1 Fortnite, smukke? Nej. Det er jeg ked af, for desværre. Det er ikke Fortnite, jeg står og laver. Jeg kommer der lige. Jeg nøjes med maden, jeg skal have her. Færre. Skal lige have flere end 4 bøffer? Jo. Det er rigtigt nok. I har en pointe. Tak for follow, Syl. Jeg skal til Sjælland lige og så for det. Færre. Mikva, tak for at smide follow. Men lige chat, hvis det er natmad, så burde vi vel egentlig slukke lyset. Should we? Der var bare slukket lys. Lad os lige få lavet det her løg her. Dum idé, vil jeg sige. Au! Sgu lækkert. Chat, vi har et problem, og I skal hjælpe mig med at løse det. Vi har de her subgoals, udbetalt subgoals, og subsene de udløber lige så stille. Vi er lige nu 55 subs for at ramme de solide 250 subs. Og det der kommer til at ske, hvis vi rammer 250 subs, det er, at vi laver en 24-timers stream i samarbejde med Logitech, hvor vi kommer til at lave noget gaming. Jeg tror måske, vi kunne lave nogle mod-samtaler bare for at have det ud grineren. Vi kommer til at spille nogle ting, vi kommer til at give nogle ting ud fra Logitech. Måske kommer vi til at lave en setup reviews, hvad ved jeg. Sådan nogle ting, som der ikke rigtig normalt bliver lavet her på min kanal, men som der ofte bliver ret efterspurgt. Så hvis vi rammer de her 250 subs, så kommer vi altså til at lave det i nærmeste fremtid. Jeg tror, det bliver midt januar. Så hvis man kunne tænke sig at smide et sub, så vil det altså betyde, at man støtter også op om, at vi kan lave nogle endnu flere fede madstreams med nogle endnu flere lækre eksklusive madvarer. Det kan også være, at man skulle have lyst til at give et sub. Det koster 29,95 kroner om måneden, og man kan selvfølgelig afmelde. Okay, tættere på 12 timer. Don, han kommer lige med det første sub. Tusind tak for det, Don. Du får lige sådan en her for at subscribe. Okay, tættere på 12 timer. Don, tusind tak for at smide et sub for 5 måneder i træk. Det er imponerende, du har holdt mod så længe. Tusind tak for det. Fungus, godt at se dig i chatten også. Så hvis man skulle have lyst. Okay, Don. Kan vi lige få nogle hjerter på Don i chatten? Du får lige 4 mere. Til at se en rengøring. Sådan. Tusind tak for de lækre 5 subscribers til det hele, Don. Det sætter super meget pris på. Okay, og Ida smider lige et sub på et halvt år i træk. Kæmpe. Du får også lige en. Tusind tak for det. Så er der hype-tog i gang og alt muligt. Så er vi på 201 sub. Vi er altså 49 sub fra. Og det kommer altså sagt, at vi mangler et subgoal, og det bliver de her 250 subs, hvor vi laver en 24-timers stream i samarbejde med Logitech. Vi kommer til at lave en masse fedt indhold, mod-samtaler og alt det her. Og derover så får man ved at subscribe, også som en ny ting, lov til at være med i puljen om at få lov til at vælge en ret, vi skal lave en gang om måneden. Så det kan altså være, at vi laver en giveaway kun for dem, der er subscribet her på kanalen. 6 måneder. De får lov til at, være med til at vælge en ret, vi skal lave i løbet af det. Så tusind tak for det. Og Magnus chatter, så må du give det til dem også, Don. Tusind tak for det, i hvert fald. Nu er vi på 201 subscribers. Tusind tak for det, Ida, og tusind tak, Don, for at smide 5 subs i det hele. Det er jeg utrolig glad for. Det var det sødt af Don. Giv nogle hjerter til Don, mand. Tusind tak for det, Don. Det er altså sødt af dig, at du lige gider subscribe. Udover at der lugter af fyrværkeri ud over det hele, og jeg har en masse rengøring foran mig, men tak for det. Okay, og Fugl smider også lidt sub for 3 måneder i træk. Så er vi 48 sub fra, og Fugl, du får lige sådan en her. Det får du for hver gang, der kommer et sub. Fugl, tusind tak for at smide et sub. Min vej til så meget pris på, at der begynder et hype-tog og det hele. Tusind tak for det, Fugl, mand. Hvor er det bare sødt af dig. Så er vi sgu 48 subs fra. Tusind tak for det. Skulle det ikke være løgringen?
Det første vi laver her, det bliver noget, hvad kan man sige, noget fint hakket noget, hvor en dertil vores hjemmelavede lækre ketchup. Simpson og George, tusind tak for at smide et follow, det sætter super meget pris på. Og Fugl, endnu en gang, tusind tak for dit sub på 3 måneder, hvis jeg husker rigtigt. Ja, 3 måneder, tusind tak for det. Det er jeg super glad for, at du synes, jeg er 3 måneder hver af dit liv. Det er nok ikke 3 måneder af dit liv, men 3 måneder sub. Tak for det, Fugl. 48 subs fra, at vi laver den her stream i samarbejde med Logitech. Tusind tak for det. Hold lugter bare fyrværkeri over det hele nu, mand. Fuck, du ser smadret ud, bro. Det er sgu klart, når jeg hakker løg, altså jeg græder jo for helvede shit. Nej.